Vi står lige uden for celle 2 på Staldgården i Koldinghus, det der i de sidste to år af 2. verdenskrig blev kaldt Helvedes Forborg. Her havde Gestapo hovedkvarter, her havde Gestapo indrettet et forhørscenter, et torturcenter, til det formål at nedkæmpe modstandsgrupperne i det sønderjyske område. Det var ikke et fængsel, det var kun et torturcenter. Fangerne de kom fra Kolding Arrest, kom herop ind i cellen, ind og blev afhørt, tilbage igen, eller måske blive her, hvis man mente, de havde mere at kunne fortælle. Alt sammen under udøvelse af den største brutalitet. De havde nogle ubehagelige værktøjer, som det her over. Det her er torturredskaber, der er blevet fundet på Staldgården efter den 5. maj 1945. Og vi kan se, det er ret primitivt. Det har kun et formål, at tilføje mest mulig smerte. Det skulle bare gøre ondt. Og der er også nogle ting, der er underfundige. Det er blandt andet den her øvelseshåndgranat, en stavhåndgranat M24, som uden tvivl har kunne give både knoglebrud og meget ubehagelige sår. Så alt i alt er det her en vifte af værktøjer, der er ubehageligt effektive. Det er kun en af de mange dramatiske beretninger, der er fra dengang Koldinghus og dengang Staldgården husede Gestapo og var en del af 2. verdenskrig.